Hej Tabiso. Tak fordi du gerne vil være med i det interview i dag. Jeg vil gerne i dag snakke med dig om viden og om dine rettigheder og pligter her i Danmark. Lad os starte med, er du bekendt med begrebet asylret? Ja, det gør. Asylretten giver mig ret til at søge asyl i et fremmed land på for eksempel forfølgelse eller fare ved hjemland. Når jeg får tildelt min asylstatus, har jeg nogle rettigheder og nogle forpligtelser her i Danmark. Præcis. Hvad så med begrebet integration? Ved du, hvad det indebærer? Ja, integration handler egentlig om at blive en del af det danske samfund. For eksempel at lære det danske sprog, forstå de danske normer, værdierne og egentlig deltage aktivt i det danske samfund. Godt forklaret. Når nu vi taler om dine rettigheder, hvad menes der så med begrebet grundlæggende menneskerettigheder? Ja, de grundlæggende menneskerettigheder er de rettigheder, som alle mennesker har, uanset hvilken nationalitet, race, religion eller hvilken status de har som flygtning. De rettigheder giver en lov til et liv, frihed, sikkerhed og beskyttelse mod diskrimination og tortur. Go. Tak for din begrundelse. Lad os nu diskutere dine forpligtelser. Er du bekendt med ordet lovlydig? Ja, lovlydighed indebærer, at vi skal overholde de love og regler, vi har her i Danmark. Det er vigtigt at overholde de love og regler, vi har her i Danmark, så vi kan opretholde fred, sikkerhed og retfærdighed i samfundet. Der er jeg helt enig. Okay, og endelig, hvad med begrebet selvforsørgelse? Har du hørt om det? Ja, selvforsørgelse betyder, at man klarer sig selv økonomisk, uden at være afhængig af offentlige ydelser eller støtte. Det betyder, at man har en stabil indkomst igennem arbejde. Okay. Lige inden vi går videre til det, så vil jeg lige uddybe nogle af disse begreber en lille bitte smule mere, hvis det er så okay med dig. Perfekt. Okay, jeg vil starte med begrebet asylret. Og det er jo retten til at søge beskyttelse i et andet land, som du så fint fik forklaret. Ja, og det er jo en grundlæggende ret, som der er anerkendt af internationale konventioner. Jamen ja, det forstår jeg godt. Det er vigtigt at vide, at min ret til asyl er beskyttet af internationale love. Præcis, men når vi snakker om integration, handler det altså ikke kun om at tilpasse sig, men det handler også om at deltage i samfundet og bidrage til dets udvikling. Og det indebærer sociale, kulturelle og økonomiske ydelser. Jamen, det giver jo en ret god mening. Jeg vil gøre en indsats for at blive en aktiv deltager i samfundet. Godt at høre, men når nu vi snakker om grundlæggende menneskerettigheder, er det vigtigt at forstå, at disse rettigheder ikke kan adskilles eller overses af nogle regeringer eller samfund. De er altomfattende og faste, og de skal respekteres af alle. Jo, det er vigtigt at vide som menneske, at ens rettigheder er beskyttet. Absolut, men når nu vi snakker om lovlydighed, så er det altså vigtigt at huske, at det er hjørnestenen i et hvert retfærdigt samfund. At overholde loven, det er både med til at sikre sin egen sikkerhed, men også at sikre samfundets stabilitet og retfærdighed. Ja, jeg vil følge loven og respektere reglerne her i Danmark. Og endelig, integration. Det er i bund og grund bare, at du kan tage ansvar for sig selv og familien. Det er en af de vigtigste dele i integrationen i Danmark, og det er med til at sikre, at du kan opbygge et sikkert liv for dig og din familie her i Danmark. Tak for den uddybende forklaring. Nu har jeg mere styr på betydningen af disse ord og hvilken påvirkning det har på mit liv her i Danmark. Det var en fornøjelse at kunne hjælpe dig med disse begreber. Jo mere vi forstår hinanden, desto bedre kan vi samarbejde om at lave et stærkere og mere inkluderende samfund. Jeg ønsker dig alt godt på din rejse her, Tabiso. Tak. Jeg sætter virkelig pris på din støtte og forståelse. Tak for snakken.